gået herned for enkelt med Nilo. Nilo, det er en Leopard Bulldog, og det er, man kan egentlig sige, det er lidt min hanhund. Det er en af mine favoritter. Og det er jo det, vi har jo en masse hunde. Vi har 9 hunde. Vi har faktisk 6 levitter. Og så har jeg 2 Jack Russeller. Og i sin tid, da jeg mødte Henrik, der havde jeg Jack Russell. Og Henrik, han havde faktisk Rottweiler. Og så kan man tænke, hvorfor levit? Hvorfor har I valgt den her race? Det har jeg, fordi, eller det har vi, fordi vi går lige over til kameraet og siger, hvad laver du? Vi kan prøve at gå lidt, så kan jeg snakke med. Ja. Det plejer at være mor, der står bag kameraet, nemlig. Jo, grunden til, at vi har valgt levitten, det er simpelthen fordi, at Henrik og jeg, vi skulle finde ud af en race, som vi synes, vi begge to synes var en dejlig hund. Og det, der er ved levitten, det er jo, kom, skat, det er dig, vi skal kigge på. Det er, at han har en hale, og han har en næse, så han kan trække vejret. Og vi ser jo tit i Old English Bulldog, at vi har nogle forskellige problemer med vejrtrækning, og at de ikke har haler, og de har knæk på halerne, og der er mange forskellige ting. Vi kan prøve at gå derned af. Fordi vi har jo selvfølgelig valgt racen, fordi at den er sund, og fordi den er atletisk, og vi har nogle rigtig gode, vi synes deres temperament er rigtig godt. Men man skal ikke tage fejl af sådan en levit der, den kan også være meget højtændt at køre op. Så I ser jo vores levitter, de er jo meget rolige alle sammen. Men det er simpelthen fordi, at de alle sammen er jo trænet med de her 6 basale øvelser, som vi har i online hundetræning. Og det har de jo vokset op med. Så derfor, så, når jeg har taget til udstillingen for eksempel med Milo, jamen, fordi han har lært de her 6 basale øvelser, så kan jeg tilbyde ham alt muligt stimuli. Og han er egentlig ligeglad, hvis der står en sur hund og gør af ham. Eller det eneste, han har øje på, det er faktisk mig. At koncentrere sig om mig. Og det er jo fordi, jeg har lært ham, at han skal tilvælge mig og fravælge det andet. Med mindre at jeg siger, at det er ok, at han tilvælger det andet. Men når jeg er sammen med ham, og så skal han være sammen med mig, fordi vi har jo 24 timer i døgnet. Så når jeg træner min hund, og det kan være 10 minutter, kvarter, eller det kan være sådan små intervaller, så vil jeg gerne have, at hunden er sammen med mig, fordi alle de andre timer, der er han jo fri og bare er. Men når jeg skal være sammen med min hund og træne den, så vil jeg også gerne have, at den... den er sammen med mig, og ikke sammen med en bold, en pind, alt muligt andet. Nu går vi bare rundt her i naturen, i vores skov, og går og hygger. Og han går bare, jeg kan se på ham, at nu kender jeg ham, at han kan godt lugte, at der måske er noget det andet end rå, eller de går nemlig igennem her. Og det vi skal også passe på lige i øjeblikket, der er så meget forskelligt, rålarm og ja, der er fugle i øjeblikket, der er rigtig meget. Men der er det med Nilo, han jagter faktisk ikke og gider, han er ikke interesseret. Han går bare lige efter lugten, og så er det bare ingenting. Nu kan jeg prøve at klikke ham ind. Nilo? Come on, boy. Han er simpelthen så god, så man behøver jo ikke at give ham. Han synes faktisk, at græsse det er mere lækkert i øjeblikket. Der er også mange, der snakker om det med græsse. Hvorfor græsser de? Det er simpelthen noget, der ligger uinfektivt i dem for mange tusind år siden. At det var ligesom grøntsager, at de spiser det græs. Og der er meget sukker jo i det, så de er vildt med det lige i øjeblikket. Og deres maver kan ikke altid lige fordøje det, det er derfor, de kaster det op. De kaster det ikke op, fordi de har en dårlig mave og ondt i maven, når der er noget, de skal have op. Det gør en kat for eksempel, men ikke en hund. Og det, når jeg går ned med alle mine hunde, så står de og græsser, ligesom hvis det var en hest. Så det var egentlig bare lidt om det. Men det var egentlig lidt om også, hvorfor har vi egentlig valgt den her race. Jeg vil sige, en af mine andre yndlingsracer, det er faktisk en vippet. I har jo fulgt med og set Rufus, og ham er jeg jo helt vild med. Og jeg vidste slet ikke, at jeg havde en kærlighed til sådan en slags hund, men det har jeg også, fordi jeg ser jo rigtig mange hunde. Og jeg bliver også rigtig tæt på jagthunden.
fordi de godt kan lide at arbejde og lave noget og arbejde for en. Det kan jeg godt lide. Der kan man sige, at bulldoggen er måske lidt mere sådan afbalanceret og lidt mere sådan rolig. Den er måske ikke sådan en rigtig arbejdshund, men han er rigtig god til at træne andre folks hunde ved at vise at være god og være... han ligesom sådan ignorerer dem, så han viser egentlig, at sådan så den kundehund, jeg har inde, den tager egentlig kopi af, at han gør jo ikke noget, han er rolig, og han viser en rolig, fordi hun tænder jo på energier. Men det var bare lidt om, hvorfor har vi den race, vi har, Henrik og jeg. Og Jack Russell, de har jo også set til hudløshed, og dem er, de er jo også rigtig gode træningshunde, og de er bare det bedste værktøj, vi har. Så det var bare lige lidt for at åbne lidt op om vores racer, og sådan lidt personligt, hvorfor vi egentlig har valgt Levitten. Så kan I have det godt derude.